Og det betyder, at vi vil gerne forkæle jer lidt for at have mega meget tålmodighed. Uanset hvilket rum jeg gør rent i mit hus, så er der et produkt, der altid er min kat i. Det er sodakrystaller. Man kan godt sige med rette, at jeg har været med til at sætte sodakrystaller for alvor på landkortet. I hvert fald på Danmarkskortet. Det her produkt her, det bruger jeg til så mange ting. I kan gå ind og læse masser af blogindlæg om, hvad det er for et produkt og hvad det kan. Men jeg har en gave til jer. Fordi vi rejste til London over til den her fantastiske messe, så kan vi ikke sende pakker før den 22. Og det betyder, at vi vil gerne forkæle jer lidt for at have mega meget tålmodighed. Og der er ikke noget bedre i verden end at blive forkælet med produkter, der rent faktisk virker. Så hvis du ligger fra i dag til og med den 21. i 10. for mere end 249 kroner i Coen og går ind og vælger en sodakrystal 500 gram, så og går over i Coen og betaler for det, du nu skal betale for, så kommer den til dig helt gratis. Fra mig til dig.